Jeg har på et tidspunkt i radioen hørt om, at korsæderkopper skulle smage rigtig godt på den årstid her. De skulle være rigtig godt fyldt med æg, det er derfor de er så store i dag. Det skulle smage som kaviar. Og jeg har en korsæderkop hernede i her. Og den er helt levende. Den er rimelig stor bagkrop, så den har masser af æg. Den vil jeg lige prøve at se, om jeg kan smage nu. Se om den smager godt. Og så give en forklaring bagefter. Ej, hvor er det ulækkert der. Den smager lidt som nødder faktisk, sådan en lille smule nøddesmag. Det smager ikke dårligt noget som helst. Det smager faktisk ganske udmærket. Det vil jeg skulle prøve en til lige om lidt. Men prøv selv, der er masser af dem lige nu. Det var ikke så lang tid, så vil det altså lægge æg, og så er der ikke flere tilbage. Men værsgo at gå ud og prøve at få en god delikatesse. Det smager faktisk ganske udmærket.